paradisets have, da var et smukt enklave. Selv Adam under grene og følte sig alene. Fra havens dunkle kanter kom hvide elefanter og dyr med mimre mule og blå og grønne fugle. Forsigtigt mellem tænder, i snabel og næb og hænder, de bragte sommerroser og vilde aprikoser. Og løven strøg sig i kælen om Adams læg og hælen, men intet kunne lindre hin pine i hans indre. Han havde ingen glæde ved det, som man kan æde. Han kendte ikke navnet på sødmen, som han savnede. Bag skyers kuppelrader gik grublende gudfader i kåbe siderlægget og smilede i skægget. Og Gud lod natten komme fra mulmet sorte lomme, og stjerner dugbestænkte blev over himlen hængte, og Adam faldt i slummer, som luttens lyd forstummer, når hånden over strenge sig lægger tyst. Og længe, og Gud, der stadig smilte, tog frem en fil og filte i skær af stjerner hvide, et ribben af hans side. Det lavtes i en gryde, der gav sig til at syde, så hældte han på stegen et stænk fra mælkevejen, lidt duft fra nattevinden, lidt angst fra hjortehinden, lidt ingefær, lidt peber, et stykke djævlelever. Og frem at dampen stiger, mens natten skygger viger, se jordens første kvinde, der famler som i blinde, og morgengryets første forgyldte strålebørste belyser dette under, der ser sig om og grunder, og retter lidt på håret med hånden fin og året, og klør sig lidt på maven, og vandre ud i haven. Se der i morgenvarmen, med hovedet på armen, en uret yngling hviler, mens han i drømme smiler. Hun piller ved hans hænder, og hun prikker på hans tænder, og hun dækker ribbensflængen med køligt græs fra engen, med kinden rød som kover. Hun bøjer sig forover, og blidt som sommervinden, hun kysser ham. Han åbner øjet, lukker det til igen og sukker. Åh, den ild i søde strømme, det kan kun være drømme. Men Eva napper, tjatter, og endelig han fatter, og bliver ganske vågen, og ser, at der sætter nogen. Så kæmmer hun hans lokker, og dyrene sig flokker, og viser våde tænder, og slikker hendes hænder, og han kysser smilehullet, og fryd i mellemgulvet, og hvor de unge sade blev alle blomster glade. En dag i havens gange traf Eva på en slange, og talen blev fortrolig om elefantens bolig, om blomsterne, om vejret og om ham med flammesværet, og han vovede denne sætning. De har en smagfuld flætning, men siden blev han dristig og nærmede tungen listig til Evas lille ører, at ingen måtte høre. Hun sagde så, og stussede, så hun ned og blussede, men fulgte lidt forlegen, da slangen viste vejen til de forbudne frugter i lune solskins lugter. En dumpede ned på brystet, da slangen træet rystede, og hun legede med frugten, og hun frydede sig ved lugten, og hun slikkede en smule på dette glatte gule, og slangen gled langs armen og kildrede over barmen. Se, hvis du nu tør bide, så får du alt af vide. Så bed hun, hvilken sødme og stænk af purpurrødme gled langs med halsens side, da hun fik alt af vide.
Da Adam kom fra marken, lidt træt af knoldesbarken, bød Eva ham at æde, han sagde tak med glæde, af saften ganske våde, de frosede uden måde, og skyggerne blev lange i paradisets gange. Mørk vandrede Gud fader, imellem skyfacader, men da han kom til haven, gled slangen bort på maven. De to krot bange sammen i buskene bag stammen, og følte sig så nøgne, og Eva fandt på løgne. Men Adam bandede slangen, man greb dem en af gangen. Små engle hulkede stille og glemte rent at spille. Med store fine blade, der med dårligt sade, blev begge sat på porten med lyn og havl og torden. På verdens ødehede er ingen blomsterbede, og barsk er Norden.